Okay, og så er der live tradition fra finalen. Finalen i Uno. Og det er Thomas mod Thomas. Først, så lægger jeg den her. Og så lægger jeg den her! Han rødt korten! Hvorfor skal så? Han skal med Thomas skal have 2 om, du skal have 2 om. Nej, du smider ikke kortet. Du smider selv ned. Så er det mig igen. Ja, det må det være. Uno! Jeg skal lige sikre mig mit far. Jo, jeg skal tjolle ham igen, så der er igen, P. Ja, Jempe. Ja, der er igen, bare lidt. Jeg kan ikke længere. Du kan jeg! Uno! Hvad gør du? Jeg er spændende nu. Uno! Det kan du ikke. Det kan du ikke. Det kan jeg sgu. Uno der. Han pokker mig. Uno! Han har ikke gul, Uno.